Velkommen til TP Kloning. I dag skal vi klone en ko. Det her er en rask og sund malkeko. Denne malkeko skal klones. Det gør vi ved at tage nogle yverceller og nogle ægceller. Nu får I se, hvordan vi gør. Rigtig god fornøjelse. Første trin i kloning. Her har vi en malkeko, som skal klones. Vi starter med at tage nogle yverceller ud, og så nogle ægceller ud af mælkekoen. Her er den tilfældige tyr, som skal befrugte ægcellerne. Det gør han ved hjælp af sin lille ven, sædcellen. Den svømmer helt hen til ægcellerne deroppe i en skål, og derefter befrugter alle ægcellerne. Fjerner vi kernerne fra de befrugtede ægceller, så de er helt tomme. Så fjerner vi kernerne fra yvercellerne og sætter dem ned i de befrugtede ægceller. Så kan I se hernede, sådan ser de befrugtede ægceller nu ud med yverkernerne inde i sig. Så nu er vi klar til at klone en ko. Yes! Nu har vi valgt en tilfældig sort ko, som vi gerne vil have til at føde vores klon. Så tager vi så vores celler og sætter ind i koen, så den bliver gravid med vores klon. Når tiden er inde, føder den sorte ko vores kloningsko i kalv. Den vokser op og bliver præcis ligesom den oprindelige mælkeko. Nu har bondemanden 2 af hans rigtig gode mælkekøer. Tillykke. Rygepause. Jeg blev forvirret.